Her er en kemifri røget dansk ørred med peber fra Musholm her. Den fra Musholm, der er røget dansk ørred og uden peber tilsat, den er også kemifri. Fastvarer nede i Rema 1000. Og der er kun det her i dansk opdrættede regnbueørred, salt og peber. Det er sådan, at dekorationen skal se ud. Det skal være rent. Og du skal også gå efter dansk eller færøsk. Altså, i forhold til, hvis du generelt spiser fisk, så skal du gå efter dansk og færøsk. Det er det reneste. Så undgå norsk. Så det kan jeg anbefale dig. Det smager godt i spinatpandekager med grøntsager og avocado. Virkelig godt. Jeg har lavet den anden dag, du skal lave det igen i aften, så det bliver dejligt med lækker og sund mad, proteinrigt osv. Så det er så vigtigt, at du kigger på varedekorationen på fisk, fordi røget laks og generelt fisk kan også indeholde kemi, skadelig kemi, MSG og andre uheldige tilsætningsstoffer. Så spis rent, og du kan prøve den her. Kommenter gerne nedenfor, hvad du synes om den, når du prøver at prøve den. Og så abonner gerne på kanalen for at følge mine daglige videoer. Læs mere ind på ninasjælsuniversitet.dk. Og jeg smider også lige en kemifri produkt playliste her, som du kan se nu, efter du har set den her video her. Og vi ses i den næste video.